Ja, okay. Vi ønsker at bevise arealfunktionen. Hvor vi ønsker at bevise, at en stamfunktion til funktionen f, at arealfunktionen er en stamfunktion til f. Vi har nogle forudsætninger først, som vi har brug for, før vi kan lave beviset. Vi har det krav, at h det skal være en positiv værdi, og det kan se senere hvorfor, hvor vi laver illustrationen. Og vi har samtidig et krav om, at vores funktion, som vi ønsker at kigge på i det givne interval, skal være kontinuær. Og den skal også være voksende. Okay, så lad os prøve at lave vores illustration. Her kigger vi så på vores funktion, som er kontinuær. Den prøver vi lige igen. Sådan der. Funktionen. Der har vi så et punkt A og punkt B herude. De dækker over A, x. Samtidig så har vi også et punkt her, som vi kalder for x0. Så laver vi fra x0, der laver vi vores positive værdi, og her ses det, at h skal være positiv, fordi x0 plus h skal ligge til højre i det her bevis, for at det kan være gældende. Så vi har en forskel, en interval her, som vi kalder for h. Derefter så kan vi så lave nogle arealmængder, som man kan ses her, hvor vi har tegnet færdigt. Inde i midten, det vil sige, det der går fra her og ned, det kalder vi for delta A. Så det er vores arealmængde delta A. Så kan vi lave, hvis vi nu siger, at herude, det er f, funktion f, og det her, det er funktionen fx0 plus h. Så kan vi så sige, fordi vi har intervallet her, h, kan vi så lave to nye intervalmængder. Vi kan lave for fx0, der kan vi lave intervalmængden af f0, eller fx0 gange h. Den må give arealet af den her funktion, eller den her rektangel. Så gælder for den helt store rektangel, som går herfra og herned, og så ned, må det gælde, at den hedder f x0 plus h gange h igen, for at få arealet. Okay. Så går vi så over til vores, eller vi skriver lige vores ulighed op først. Det vi kan finde her af vores arealmængder, er, at f x0 gange h, som er den her, må være mindre end det her stykke areal. Så vi kan lave uligheden, der lyder f x0 plus h, den skal være mindre eller lig med, som vi får også brug for senere, delta A. Samtidig så kan vi se, at den store rektangel, der går herfra og her og ned, må være større end både delta A og f x0 gange h, større eller lig med. Gange h. Okay. Så bruger vi så vores tretrinsregel, som vi kender fra differentialregning, til at prøve at arbejde lidt mere ind i det. Så det første vi skriver op, det er første punkt, første trin i funktionen. Jeg skal lige lidt herover, så det bliver rodet. Første trin. Der skriver vi, at delta A må være lige med A x 0 plus h minus ax
andet trin i differential, eller tretrinsreglen, er, at vi dividerer med h, så det gør vi. Dividerer med h. Tredje trin i tretrinsreglen har vi problemer med, hvis vi skal bruge det på den her måde, fordi det er svært at se, hvad det her udtryk går til, når h går mod 0. Så det kan vi så ikke bruge. Så derfor så kigger vi på vores ulighed, som jeg har skrevet op her. Og jeg kan se, at jeg lige lavede en fejl. Gange h skal det være. Det er selvfølgelig ikke punktet, der ikke det. Så kan vi så indføre her, for andet trin, der sætter vi det ind her i vores ulighed, så vi skriver f x0 gange h skal være større eller mindre eller lig med delta a over h skal være større eller lig med, eller skal være mindre selvfølgelig, f x0 plus h gange h. Samtidig dividerer vi med h for at få h til at gå ud. Det vi kan så skrive op nu er f x 0 skal være mindre eller lige med delta a over h skal være mindre eller lige med f x 0 plus h. Okay, så har vi så vores ulighed, der ser sådan ud. Så bliver vi lige et savn. Så kigger vi så først på venstre side af uligheden og prøver at finde grænseværdien. Den lød venstre side f x0. Når det går mod 0, eller når h går mod 0, vil det her også gå med 0, fordi det er en konstant, der bliver differentieret. Vi har ikke noget hålet, så det her, det vil gå, der er ikke noget hålet, som der bliver differentieret, så det her vil bare gå mod f x0. Ja, okay. Så tager vi så højre side af uligheden, som lyder, vi kan lige skrive venstre, og højre side, som lyder f x0 plus h. Vi så går mod, når at h går mod 0, vil der også gå mod f x0. Nu har vi så, at vores midter i uligheden, midte, delta a over h, er klemt inde mellem de her to brøker, som har samme grænseværdi. Så vi må kunne udtrykke, at når at den her er klemt inde mellem de samme grænseudtryk, må den gå mod f x0. Nej, undskyld. Der har vi så, at må gå mod a x 0 differentieret. Hvor lang tid er der igen? Et minut. Så bare stop her.